En af grunden til, at vi valgte Uniheateren, det var fordi, at vi ville have Unikomforten. Og så var det jo helt naturligt at tage Uniheateren med, da de kører utroligt godt sammen. Og grunden til, at vi ville have Unikomforten, det var fordi, at vi vil gerne have styr på temperaturen i vores huler helt præcist. Og ikke noget med en varmelampe, der er tændt og ikke er tændt, og hvornår skal man tænde og slukke den. Og vi kender det alle sammen nat og dag i overgangsflyverne, så slukker vi dem om dagen, og så tænder vi dem om natten. Men vi ser faktisk, at i løbet af en dag, der kan der også være koldt, hvor man egentlig vil have dem slukket. Og derudover så kan vi godt lide, at når grisene går ud, så tænder lampen op for fuld hammer og holder stadig 35 grader herinde ved Faring. Og når grisene så kommer ind igen og laver varme, så slukker lampen ned, og så er det kun vores gulvvarme, der varmer op. Og på den måde kan vi styre klimaet helt præcist hele tiden. Vi bruger 21-dages-kurven, og den har vi faktisk kørt med lige fra start, og ønsker egentlig ikke endnu at lave om på den igen. Vi har startet her i et kolde vinter-forår, og det kan da godt være, at når vi kommer længere hen, at vi vil køre ned. Men jeg tror det egentlig ikke, fordi det gode ved 21-dages-kurven, det er, jamen er der varmt nok i hulen, så lukker heateren bare. Og det er faktisk fint at have temperaturen over 21 dage, fordi hvis nu det bliver koldt om 14 dage, og vi har taget 7-dages-kurven, så vil den ikke tænde op automatisk, men det vil den så gøre her. Det vil også gøre rent praktisk, det er, at vi tænder alle før Faring, og så når de har faret, så sætter vi dem på dag 1. Har vi så nogle små hold, eller nogen vi synes, der er lidt, så sætter vi dem lige på dag 1 igen, og så springer dem frem igen, så det ikke får det varmt. Og så en gang imellem går vi også ind og justerer lidt frem i kurven, hvis vi kan se det store gris. Men for det meste, så sætter vi den på 21-dages-kurven ved Faring, og så kører den af sig selv indtil efter 21 dage og slukker ned. Vi har valgt en løsgående farestil, så jeg har en forventning om, at mine grise de ligger altid inde i hulen og ligger kun ude, når de skal dige. Som det ser ud indtil videre, så virker det rigtig godt for os. De gange, hvor de ikke har gjort det, jamen der har været noget galt med vores management i hulen, og det er typisk, at det bliver for varmt. Og så er det, at hvis vi kan se, at de begynder at trække lidt ud, jamen så justerer vi lige lidt ned på kurven, fordi de grise de måske vokset lidt hurtigere og bedre, end hvad de har forventet. Og så er der styr på det, så jeg forventer nogle grise, der altid er varme og friske til at komme ud og dige, lige så snart moren ligger sig ned, og ellers så skal de ligge inde i hulen. Unikomforten den tager 2 stiger, så vi har en sti bag os og en sti foran her. Og vi har så, når det er blevet monteret op, sørget for, at alle dem, der er længst ude med gangen, det er selvfølgelig stien på den anden side, og dem, der er tættest inde, det er stien herover. A-temperatur, det er den aktuelle temperatur. Der var 35,8 grader derovre lige nu. S-temperaturen, som er Z-temperaturen, det er den ønskede 35 grader, som vi gerne vil have ved Faring. Og så er der dage på kurven, vi har her. Så har vi vores on-off-knap, som vi tænder jo alle ved før Faring. Og så er det den nemme, vi lige gør, når de så har faret. Så holder vi lige ind og trykker et off, og så holder den ind igen og trykker on, for så hopper den automatisk på dag 1 i kurven. Det er sådan set det, vi bruger i dagligdagen for det meste, fordi efter 21 dage, så lukker den selv ned, og har det været 7-dages-kurven efter 7 dage, og 14 dage, så har det været, efter 14-dages-kurven har det været efter 14 dage. Så det er faktisk det, vi bruger mest i det daglige, som det ser ud lige nu. Der er så en masse muligheder for at gå ind igennem menu og stille hvilken kurve man gerne vil have, og man kan også vælge at køre en konstant temperatur, hvis man vil det, og så gå ind og regulere den manuelt ned. Men det er ikke noget, vi bruger, så det er faktisk bare vores on-off-knapper. Og så er der en feature, at man kan holde inde og så se, hvor mange procent lampen den kører på. Fordi den, i stedet for en lampe, der kører on-off, så kører den her fra 10 til 100% ydelse. Og lige nu kan man se, at den kører på 48. EE4-fejl, det er en følerfejl, som fortæller, at der er et eller andet med signalet fra føleren, som ikke kommer ordentligt ind, når den laver en følertest. Det sker en gang imellem, men den er så bygget sådan op, at hvis den ikke får signal, så prøver den igen, og det gør den op til 4 gange, inden at den melder helt fejl. Det er sådan, at vi har cirka 10 meter kabler over, fordi der er lang vej, og jo længere kabler man har, jo større risici for fejl er der. Men endnu er det ikke nogen, jeg har oplevet, der lukker fuldstændig ned og ikke virker. Vi kører den op på 40 grader, så begynder det at være kritisk, men den har så også en funktion, at ved 40 grader, jamen, så slukker den bare, cutter den fuldstændig og starter op for bunden og varmer stille roligt op. Det er sådan, at jo tættere den kommer på sin Z-temperatur, så regulerer den langsommere op og ned i temperatur på lampen. Og det er også derfor, man kan se, at der kommer 35,8. Det andet, der også er i det, det er, at hvis alle grisene lige løber ind, jamen, så vil temperaturen stige hurtigt. Og stiger den så voldsomt hurtigt op på de 40 grader, lukker lampen helt ned, men ellers så skulle den gerne stille og roligt regulere ned.